tyske er fuldt sat i. Og måske skulle han bare lave noget flere. Først James, Lasse Sandgaard. Det gav altså et mål, og Morten lige har slået sig. Og det tror jeg gjorde rigtig ondt, det var... Ja, en grim, grim situation. Han er ikke... han er helt uden for spillet og bliver... Vi taler om at blive taklet fra den blinde vinkel. Han er ikke hugt før. Det er en decideret svinestreg. Han gør intet for at undgå ham. Har set ham. Nej. Han har slet ikke fokus på situationen. En grim, grim situation. Svinestreg. Kæmpe svinestreg. Og noget, man slår hårdt ned for i USA i øjeblikket. Man taler om takling af blinde vinkler. Det her, det var ikke bare blind vinkel. Han var ikke i nærheden af at være hugt før længere. Just go away. Well, you guys, if we need you, we'll call you, okay? So just go to your bases. Ja, med situationen igen. Hvor han lige afleverer altså på igen. Listen, I will call you if I need your help. Kom her, Jose. Vi ser ikke, hvad der sker. Og dommerne står i øjeblikket og roterer hernede. Begge to er nede, så det er bare at videre. Ja. Kom. Hvor er det udenfor? Jeg vil tage den ud fra Puma, hævde den fløjte. Nej, gå ud. Skal vi outside? Nej. Der er ikke noget, jeg med os. Nej, ingenting. Vi er udenfor. Outside.